Chris, har du husket rekordet? Jeg sværger, Rekorder du, jeg Chris? er ikke venner med dem her, hvis det kommer ind i videoen. Jeg er ikke venner med dem her. Det er jeg ikke. Jeg er her bare for at lære. 2 seconds later. Specielt ham, der er jeg slet ikke venner med. Hvad fanden er det, du siger, Josefine, mand? Nej, Marcus Chris gør catwalk. Malte Jeg glemte kraften at købe. Pas på, Malte. One enemy remaining. Nice. Sidste var også der, kommer til venstre. Kom til mig gennem væg, for den der, eller Godt spillet. Kan jeg stadig høre det der Mozart der? hvad er det der? Turn off that shit! You motherfucker! Der er en bag boksen. Den på sværdest. Det er små. Der kommer en midt. Jeg sidder ikke, og når jeg sidder og skyder ham, så sidder jeg ikke og tænker Støjlerne! Det gør den. Okay, den er i gang, ikke? Snak for din fucking train. Kommer der et spørgsmål. Hvorfor går vi alle sammen B? Need a drop. Hvad? Vi skal have... Hvad hedder det? Kom til min oldemor. Så når man har vision af for dem. helvede. For altså ikke så underligt, at vi vandt den her, fordi I spillede alle sammen som rigtige ryttere. Tak. I spillede alle sammen som rigtige ryttere. Kom så Bjørs. Vi redde Jeg vores skrev sejr. men det glemte jeg, man ikke måtte. Det glemte jeg, man ikke måtte. Det glemte du, man ikke måtte. Fordi, hvornår er det nogensinde okay at skrive? Det kan jeg huske, man ikke måtte. Så dum. Cage trigger. Det er sgu. Så skal I sidde og fortælle mig, hvad jeg skal lave. Pinky bonky. Baby hit me one more time. Det er så ikke sådan, hun siger det. Jeg er low. Enemy remaining. Hvad var det? Hvor griner han. Hvad er det for en? Så- Er det den der... Hvad hedder den der, hvor de har det der mærkelige ting op i? Ja, den har airvents. Og udluftning. True. Den skal jo kunne køre på fuld smadre i flere timer. Den er sikkert vandkølet.